Hey, hvis du er direktør for en servicevirksomhed, du har brugt mindst 50.000 kroner på annoncer, du har ikke fået de resultater, som du havde håbet på, så har jeg et godt tilbud til dig. Hvad nu, hvis jeg kan vise dig på så let som 20 minutter et effektivt system til at skaffe dig 10% flere kunder, patienter eller klienter, nu og senere på autopilot, uden at spille din tid på social media, uden at bruge rabatter og tilbud, uden at bruge e-mail-lister og komplicerede website funnels, pixels og andet high-tech hokus pokus. Bygget til dig på så lidt som 48 timer. Vil du gøre brug af det tilbud, så ring eller sms 81 82 73 33 for mere info. PS, jeg hedder Christian og har siden 1995 hjulpet direktører med at finde uopdagede muligheder i deres virksomhed ved at skære ned på deres IT og op for salget. Er du den næste? Så ring eller sms til 81 82 73 33 for mere info.